Og så skal vi have en blodprøver i dag, og så tænker man, hvad fanden skal jeg bruge det til? Men alligevel så sidder jeg her jo. Og det er jo fordi, at det er data, og data kan også være meget godt at få i sådan vores lidt diffuse verden, hvor vi jo har sådan en anamnese, og det er jo skide gode til, det ved vi, spørge ind til. Men det at kunne bruge noget data på blodprøver, giver altså nogle lidt dybere indsigter. Så det er jo også det, vi håber i dag. Som altid, så skal I jo spørge, hvis der er noget, det er vigtigt, sådan, så vi får et eller andet dialog i gang. Og der er ikke nogen dumme spørgsmål. Det kan være, at mig i morgen kommer til at sige noget forkert. Det gør vi helt sikkert. Det skal vi nok være efter hinanden med bagefter, og ellers så skal vi bare sige højt. Og så skal vi jo egentlig bare prøve at gå lidt i gang. Der kommer til at være primært teoretisk, men vi har en ret meget case med os. Så I får mulighed for at sidde og prøve at arbejde lidt med det. Og så vil vi selvfølgelig komme lidt ind i de blodprøver, som I har mest adgang til, det vil sige dem lægen laver, men vi kommer også til at gå en lille smule ud over, for sådan at sige, hvad er der også af muligheder? Hvad kunne ellers være interessant? Og så selvfølgelig, hvorfor er det interessant, at vi skal kigge på det. Så i virkeligheden så går vi bare i gang, og hvis vi glemmer pauser, vi prøver at holde sådan en gang i timen, lige 5 minutter eller et eller andet, og så er der noget frokost på et eller andet tidspunkt, så råber I selvfølgelig op. Frokost, vi kører til klokken 5, og erfaring så dør man lidt efter frokost, så hvis vi kan klare den til 1-2 stykker, før vi spiser, så er det måske meget erfaringsmæssigt meget godt, vi gør det. Så kan der være, at nogle af jer må se lidt brain dead ud på et tidspunkt, men sådan det. Det er jo objektive systemiske markører, vi kigger efter. Så det er jo altid, når I har froelsen foran jer, så har I jo spurgt om en masse. Det har I fuldstændig styr på. Men det, I kan bruge det her til, det er at gå ind og kigge på, giver det mening, det jeg ser selv, og er der nogle markører, jeg kan måle på efterfølgende. Fordi det er jo også det, vi kan bruge blodprøverne til, det er at gå ind og se, bliver tingene bedre. Og vi må bare konstatere, at nogle af de ting, som mennesker nu om dagen dør af, det er alle de her langtidssygdomme, som kredsløbssygdomme, demenssygdomme, diabetes, metaboliske sygdomme osv. Alt det andet har vi ligesom løst, de der infektionssygdomme. Det er jo videnskaben, der har gjort det. Så I har jo et ret stort ansvar, og i virkeligheden en ret stor måde at kunne påvirke mennesker på, hvis I kan overtale dem til at ændre nogle ting. Og der er Morten og min erfaring, at der er blodprøver meget godt. Folk kan godt lide tal. Og så kan vi nogle gange kigge på mig og sige, det vidste vi jo godt. Vi ved godt, hvordan det ser ud, når du gebærer dig, som du gør, men det er bare godt for folk at have data. Og det kan I bruge. Måden I får adgang til de her på, det er jo sundhed.dk. Så med folks samtykke, så logger I ind på det. De bruger deres MitID, og så har I adgang til at kigge på det. Det kan også være, at I vil have dem tilsendt, så kan de gøre det over sikker mail. Det ligger jo i EasyMe, det system. Så det kan også være, at I vil bruge tiden på det. Hvis I har 45 minutter og synes, det er for meget at bruge tid på, så bed dem om at sende blodprøverne og øve I at kigge dem igennem. Hvor mange gør det i forvejen? Bruger det nu? Godt. Fint. Skide godt. Og det er også det, det handler om. Øve det. For en ting er, at vi har en dag i dag, hvor vi går det i bund med det, men når I kommer hjem, så skal I bruge det. Det er det, det handler om. Det er det, I bliver gode. Vil du køre lidt her? Det er senere. Morgens lov præsenterer vi, så snakke lidt om. Og det kan være, at vi bruger mere tid på noget af det, og mindre på noget andet. Det afhænger også lidt af, hvor vi fornemmer, at I er henne. Så, fordi der er jo meget, og man kunne have mange flere dage om det her. Makro- og mikronæringsmetabolisme, hvad er det for noget? Hvad betyder det? Hvad kunne det være et udtryk? Altså hvad er emnet som indeholder? Det ligger jo ikke i ordene. Hvad betyder makro- og mikronæring? Jeg ved ikke bare på kost og fordøjelse også, så det burde være lidt. Det er alle vores makronæringsstoffer, som er fedt, kulhydrater og protein. Og mikronæringsstofferne, som er vitaminer og mineraler. Så hvad tænker I for nogle af lægerne plejer at tage her? Hvad kunne være et eksempel inden for punkt nummer 1? Vi plejer næsten at få sådan en lipidprofil med, ja. Så triglycerid, kolesterolsalget, LDL-HDL. Ja. Det ligger næsten altid standard, så har vi næsten altid de her for saltbalance, natrium, kalium, tit også med. Ja, det må jeg ikke sætte. Blodsukker ligger også under den her. Hvilke vitaminer måler man på som regel? Måler man på nogen?
altid, at vi skal bede specifikt, for eksempel D og B12. Det er ikke altid, de tager det med. Nogle læger gør det, hvis det er en sådan sundhedspakke, sundhedstjek. Så oplever jeg, så vil de gerne til de 2 med. Men det er faktisk dem, vi næsten er til, synes jeg, at jeg skal sige, kunne I undersøge på lidt større spektrum. Ja, kunne vi snakke om senere, kommer vi også ind på. Nogle andre input? Inflammation, immunologi, det vil sige markører, der kunne indikere, at der sker noget i kroppen. Outputtet af immunsystemet er jo som regel inflammation. Så vi kigger også lidt på markører, der indikerer, om der er udfordringer her. Så er der selvfølgelig forskel på lokal og systemisk inflammation. Så det er også noget, vi måske kommer lidt på. Så er der denne her kasse, der ligger nede nummer 3. Mesofolisk syndrom og insulinresistens. Kender alle begreberne? Ja. De ligger jo lidt op ad hinanden, som vi snakker om senere. Kredsløbssygdomme lidt mere specifikt inden for kolesterol og triglycerider, som du nævner. Og så opskiftet. Det er sådan emnerne for i dag, og der ligger selvfølgelig meget ind under hver emne. Så vi kommer til at kigge lidt på minimum og optimal værdi, eller optimum værdier. Det vil sige, at der er forskel på, hvad du skal bruge for at overleve, men der er også forskel på, hvornår organismen fungerer bedre, hvornår cellen fungerer bedre. Så vi kommer til at kigge på de referenceintervaller, der er, hvilket også kan variere, alt efter hvilket laboratorium der tester, hvilket lab der undersøger. Og hvorfor man laver et referenceinterval generelt. Hvad er de baseret på, referenceintervaller? Det er jo sådan en normal fordelingskurve, så det er i forhold til at se, okay, hvor har vi største del af befolkningen, så har vi jo vores yderpoler, så vi kender den her rigtig fine klokkeform, så det er jo der, vi prøver på at lægge vores, eller Sundhedsstyrelsen har, og Dansk Sundhedsstyrelse er jo lidt mere konservativ, ja. Er der mange, der mener, så derfor er vores værdiramme faktisk lidt mere begrænset. Ja. Nogle værdier. Ja, og så de flydende, forstår man på den her måde, at det er jo baseret på populationers gennemsnit. Så når vi lever mere usundt, så rykker referenceintervallet så også. Og det er der jo sket en kæmpe ændring i de sidste 30 år på mange markører, på grund af, at mennesker lever dårligere, for eksempel. Det er også noget af det, vi kommer ind på senere. Og så tror jeg, det vigtigste for mig, og så det tror jeg, eller ved jeg også, det her for Emil, er, at når I ser en blodprøve, så vurder konteksten. Hvad har den her person lavet op til en blodprøve? Hvordan har de haft det? Hvordan har sovet? Har de trænet hårdt? De mange markører kan være baseret på det output, de har ydet. Og vil derfor komme til at se lidt vildt ud, når man køber inden, kan de falde eller stige, alt efter hvad de har lavet. Så vurder konteksten altid. Så derfor kan der være mange falsk positive svar, hvis vi kun kigger på det, vi ser. Er der noget til for jer? Nej, det er meget fint. Ikke andet, du skal holde med det her over, hvis du skal med på kamera. Det er sådan set det eneste. Skal du være med på kamera? Ja. Nå. Hvornår ryger jeg ud? Der, du er ude der. Okay. Ja. Det er jo også, så de andre kan få lov at se på ham. Ja, så det ikke kun bliver mig. Giver det mening, de her ting? Ja. Så vi skal selvfølgelig altid se på det i kontekst. Og det vi så skal snakke om, det er jo både de her makro- og mikronæringsstoffer. Hvor mange af jer snakker kost, det tænker jeg alle sammen gør med jeres klienter efterhånden i et eller andet omfang. Og det kan man jo så dykke dybere ned i, hvis man vil. Og det er jo en lidt svær størrelse, det her med, hvor skal man ligge henne i makro-mikronæring, for det afhænger igen af kontekst. Så der er nogle ting, der går igen, der er nogle ting, vi skal tale om. Hvad er vigtigt? Hvad er de lavt hængende frugter? Så skru altid der, hvor I mener, I kan få mest ud af det. Det giver ikke mening at skrue et sted, hvor det er rigtig svært for folk at gøre det, og hvor I måske ikke får så meget ud af det. Skru på de store ting først. Kig på de store parametre, så kan man altid gå ned og kigge dybere. Og så kan det være rigtig relevant med blodprøverne der. Så de kan både bruges i en sådan generel kontekst, det vil sige, hvor vi siger, okay hr. Jensen, der er altså noget systemisk, der foregår her. Det kan vi gå ind og rette på i basalting, og I kan også bruge det i sådan en lidt mere lukket, en mikro
del, hvor I kan gå ind og lave nogle ændringer, der måske kan betyde ret meget, altså nogle game changer for folk, der virkelig rykker, selvom at det er små ændringer. Men start selvfølgelig altid i et stort perspektiv omkring det. Det er fordelen. Så nogle af dem kender I selvfølgelig, men her der er nogle af de her markører, som I også vil se på nogle af de fleste af blodprøverne. Er der nogle af dem, som I ved mere om end andre? Er der nogle, I kan i referencedelene, eller hvad bruger I sådan af de her? Er der nogle, I sådan er mere trygge ved end andre her? Nu er der jo nævnt lidt sådan forskellige protein, metabolisme, glukose, hvad er det et udtryk for? Fedt, B12, B9, jern, ferritin, D-vitamin, kalium, natrium. Hvad for nogle bruger I mest? Nu er der mange af jer, der har lavet kigge på blodprøver. Er der nogle bestemte, I sådan bruger mere end andre af de her? De 3 første? Ja. Ja, I kan jo bruge alle sammen i virkeligheden, ikke? Alle sammen kan have relevans. Så som Martin sagde lidt, så D-vitamin er jo ikke altid, vi får den. Det er ikke altid, vi er så heldige. Medmindre vi bærer slør, så får vi lov til det. Men det er der ikke så mange af os her, der gør. Og nogle af de andre, de bliver sådan taget lidt alt efter, hvad for en læge man har. Og der vil vi også opleve, at der er kæmpe stor forskel. Nogle af lægerne, dem kan jeg vil råde jer til at gøre det gennem klienterne. Kan klienten så sige til Dr. Ole, at Dr. Ole, kunne det være en idé at teste det her, og så får I bare alle mulige fedmarkører. Og så er der andre, der ikke er til at hugge og stikke i. Så det er meget med forskel. Og jeg tror, det er vigtigt, at I overvejer, at I ikke skriver for meget til lægen omkring det. Det kender I sikkert godt, hvis I siger, at det er det her, vi skal have testet, så stiller det til bagben og siger, hvorfor skal en dum osteopat diktere, hvad vi skal tage af blodprøver. Ikke? Så prøv at gøre det gennem klienten. Det er i hvert fald også min erfaring, at det er bedst. Så er det nogle gange, at lægen vil have et argument for at gøre det, og så kan man jo så sende det til klienten, og så kan de tage det med. Det kan være en måde at gøre det på, hvis man synes, det er vigtigt. Makronæring. Hvad er det for noget? Lad os høre. Det kan I, det ved jeg, men det er godt, at I siger noget, for så bliver det repeteret. Hvad bruger vi det til? Regner I makronæring ud? Procentvis, hvor meget fedt skal de have, og proteiner og kulhydrater, eller hvad kigger I mest på? Altså proteinindtaget, ja. Især ved alle de her patienter, hvor de har lidelser, som vi skal have genoptaget, rent fra ikke skadesmekanismer, især det referenceramme ser ud til lige nu, og dikterer, at vi skal have en lille smule højere proteinindtag, og jeg synes, det er der, at vi fanger mange også, som faktisk spiser rigtig lidt af det. Jeg synes tit, vi ser et højt løb af kulhydrat, især det simple kulhydratsformer, hvis jeg sådan bare lige lynscreener hovedmåltider. Og fedt, der er det tit sådan skævende omega-profilen, synes jeg. Og hvad er det første, vi kigger på, når vi kigger makronæring? Hvad er det første, vi kigger på? Hvad er det første element, der er vigtigt at vurdere? Helt overordnet. Ja, kalorieoverskud, underskud, det er det vigtigste først. Proteiner er som regel et problem, når vi er kalorieunderskud. Spiser vi vildt meget, så skal vi nok få mængderne ind. Men kalorieoverskud og underskud er det vigtigste først. Og vi ser jo klart flest i kalorieoverskud. Det er der ingen tvivl om. Vi æder fuldstændig vildt i forhold til, hvor meget vi bevæger os og alt muligt andet. Det kan der være 100 forskellige årsager til. Men det er det første, I skal kigge på. Og det er jo rimelig simpelt i virkeligheden. Så kan det jo være svært at regne ud, hvad er basalstofskiftet og hvor meget aktivitet skal de have. Hvornår finder vi ud af, om de er kalorieoverskud eller underskud? Hvad ser vi på? Ja. Hvad gør man med vægten? Hvad siger forskningen omkring vægt? Hvad er hensigtsmæssigt? Hvis nu at jeg beder dig om at finde ud af, om du er kalorier eller overskud eller underskud, hvad skal jeg så bede dig om? Det er jo blandt andet BMI'en er jo en indikator. Ja. Det kan det være. Hvornår er den sær god BMI'en? Er det ved overvægt eller undervægt? Normalt til lidt overvægt, undervægt ser ud til, at der er nogle ting, der er dårlige der, men samlet set så siger vi næsten altid, at lidt undervægt er også godt. Ja. Fordi så har vi mindre risiko for en del livsstilsfaktorer. BMI'en er jo en lortemarkør, men det er stadig en markør, vi kan bruge. Den fungerer klart bedst ved undervægt i virkeligheden, ikke? Fordi der fanger den jo dem, der egentlig er underernæret mere. Det er mere typisk. Men vi kan også bruge den til den anden del. Men hvad vil i forhold til at veje folk og sådan noget, hvad vil vi råde dem til? Hvor meget skal de veje sig? Hvis vi skal finde ud af makronæring, det er den eneste måde, vi kan finde ud af det på, fuldstændig rigtigt, som du siger, taber de sig, eller tager de på? Og så kan vi jo bruge markørerne senere hen. Men hvad beder vi dem om? Hvis folk kan holde ud at veje sig? Det er klart,
Pernille med en spiseforstyrrelse, som har vejet sig hele sit liv og er kommet ud af det, skal vi måske ikke sætte til at veje sig, men det ved I sikkert godt. Men hvor meget skal vi veje, og skal vi vejes hver dag, 3 gange om ugen, hver anden uge, hvad er det bedst? Altså, igen, lidt afhængig af, hvilket niveau vi er på med patienten, så kan vi sige, mellem vores konsultation, hvis vi har 3-4 års follow-up, så er det en god idé, at vi så har måske 1-2 vægtmålinger morgenvægt typisk ikke, eller i hvert fald det samme tidspunkt, så vi har det nogenlunde standardiseret. Men dagsvægten er jo for fluktuerende, så det får vi ikke noget ud af. Ugen, det er der nogen, der argumenterer for, at den er måske heller ikke optimal, hvis der ikke er andet end aktivitet. Altså hvis der ikke er aktivitetsændring, så er det måske et halvt kilo, vi måske kan skrue lidt på. Ikke? Hvad er argumentet for at kun at veje 3 gange? Ja, så får vi lidt, altså vi får lidt mindskning på de her døgnfluktueringer. Hvad er ulempen ved at gøre det? Så kan vi jo, altså hvis de så har underskud en uge og overskud næste uge, så... Væskebalancen er en rigtig stor del af det. Så hvis du ikke vejer, du kan jo godt gøre det der. Det kan være, det er det, du aftaler og siger 3 gange inden næste gang. Men hvis du ikke vejer hver dag, så kan det godt være, at de har tabt sig i 2 kilo, men om 2 uger, lige præcis på den dag, deres væskebalance 2 kilo op, og så mister de modet. Så i princippet, hvis man nu lavede vægttab og gjorde det på den måde, som man basal mål, så husk at få dem til det, hvis de vil det. Og det er jo det, du også taler lidt ind i, vær realistisk. Gør det hver dag. For ellers så kan I ikke se, hvad der sker. Så hvis I ikke vejer dem hver dag, så kan I ikke se, hvad der sker, og så ved I ikke, om der er sket noget, så mister de måske motivationen. Det er også det, vi kan se i forskning. Det er det, der virker. For dem, det virker at gøre det. Så er det vigtigt, at I gør det hver dag. Så det kunne også være et redskab. BMI er et redskab. Men så er det selvfølgelig, som du siger, Martin, tal med klienten om det. Find ud af, hvad ved de, hvor står de henne. Men det er et udmærket redskab. Det er også data, ligesom BMI er data. Hvad andre data har vi på makronæring, som vi kunne sætte dem til at måle? Eller på deres energi, som du siger, Jeppe, ind og ud. Hvad er en anden simpel måling, man måler på folk i forhold til sundhed og sådan noget? Det kunne man også gøre. Det virker også for nogen. Ja, det er sådan lidt mere nørdet. Yes. Noget endnu mere simpelt, vi kunne bede om i forhold til, bliver de sundere? Det er det, vi sætter i gang. Hvad er det? Vægt har vi snakket om. BMI har vi snakket om. Tracking af kalorier. Så livviddemåling. Helt klassisk. Hvor ligger den henne? Det er jo nemt at gøre, og I kan godt gøre det. Altså det kan sagtens sætte tingene lidt i perspektiv for nogen. Og det glemmer vi nogle gange, tror jeg, når vi er så meget inde i det fag, som vi er, så siger vi, du skal jo leve sundere og sådan noget. Men for hr. Jensen og fru Olsen, der giver det bare nogle gange mening at have nogle tal. Og livvidden kan sige, at du er over. Det betyder, at du har øget chance for diabetes, kredsløbssygdom og alt muligt andet. Og så kan I også smide procenter i nakken på dem, hvis det er nogle af dem, der reagerer godt på frygt. Men tag endelig nogle dataer. Ikke? Godt. Lad os starte med makronæring. Kan man måle det i blodet? Protein. Vi har jo et mål for, hvis der er for meget nedbrydning i gang. Så kreatinin, udskillelse igennem urin blandt andet, har vi lidt en indikator for, om der er en eller anden balance, som betyder ikke, at det er for meget proteinindtag, og bare være for meget nedbrydning. Men igen, inaktivitet, ingen skadeshistorik eller noget, tårnhøjt kreatininniveau, så fuldt godt er. Men det er sådan lige det. Ja, så kreatinin kommer vi ind på. Ja, er der andre? Sådan nu kan man sige, det er jo altid svært at måle fuldstændig, men der kan være nogle indikationer af det, vi har taget med her på protein-metabolisme. Ja. Måle nogle substanser, som også er proteinholdige, som albumin, så det er bare for at se, om der er nok protein til stede i kroppen, så de kan producere sådan basale proteiner, der er nødvendige. Ja, og det kommer vi også ind på. Albumin er jo et plasmaprotein, der er i højst koncentration i blodet. Så det skal vi snakke lidt om. Og den er relevant at kigge på i næsten alle tilstande i kroppen. Hvad måler man ellers af proteinmarkører i blodet? Der ser vi nogle gange, at lægerne måler. CRP. Ja, CRP, som er mere en reaktant på virusbakterier. Ja, inflammation, infektion. Ja. Ja. Antistoffer, blandt andet IgA, IgG, har jeg hørt om dem før, IgM, IgE og D. Det er også protein output for immunsystemet. Så det er også noget af det, man laver tit mange målinger, men albumin er den, vi kommer til at tale mest om. Og funktionen af den også.
vi skal lige snakke om, hvor meget protein skal vi egentlig have først. Er der nogle referencer der, som alt efter hvem du spørger? Ja. 1,8 gram protein per kilo kropsvægt i gæstvægt. Hvad sagde du? 1,8 gram ud fra, per kilo kropsvægt ud fra det. Det er højt, men ja, det kan man jo nogen, der vil argumentere for, alt efter hvilken klient man havde. Men det er en høj ende. Ja. Hvad siger Sundhedsstyrelsen? Det er 1,2. Ja, det er maksgrænsen, som jeg 0,8 til 1,2 ish. Eller 1 op til 1, tror jeg. Jeg ved ikke, om den har rykket, så har den det. Nej, det er stadig 0,8. Ja. Til 1 måske. Ja, til 1, tror jeg. Så hvorfor, når du siger 1,8, hvad tænker du så på der? Hvad er det vigtigt for? Basal vedligeholdelse af kroppen og funktion er vægt til muskelmasse. Så hvis vi nu prøver at sætte det lidt i perspektiv, hvis vi tænker på urmiljøet, og vi tænker på, hvad de ligesom havde succes med, når de gik på jagtmarkerne. Det var cirka man har vurderet, at det var sådan 1-25 gange, at de fangede deres bytte. Så ville de jo komme i sådan et uhyre underskud. Fordi 1,8 gram per kilo kropsvægt er jo ret meget, hvis man vejer, lad os sige, bare 60 kilo. Så skal man have sådan lige under 120 gram, ikke? Og hvad der er 25 gram protein i cirka 100 gram kylling, ikke? Så skal de fange mange kyllinger. Så det er ikke så meget basal niveauet. Det du hentyder til, når du snakker 1,8 gram, og måske endda op til 2,0, det er ekstra fordel i forhold til muskelsyntesen. Så det er muligt, at man hos nogen ser, at der stadig er lidt ekstra muskelvækst ved 1,8, måske også højere. Eller hvilket scenarie kunne ellers være relevant, når vi taler om proteiner i høj dosering? Hvornår er der ellers ekstra behov for det? Hvis de har, hvad skal man sige, kroniske inflammatoriske Præcis. hvor der sker en større proteinomstrukturering, Præcis. så øger det jo proteinkrav. Det er det. Så jo mere skade der er, inflammatoriske sygdomme, cancer for eksempel, hvor de har svært ved at holde på muskelvækst, alle mulige ting, der kan der også give mening. Og hvad er kæmpe problem der? De har ingen appetit. Så det er pisse svært. Så 1,8 er ikke forkert. Det er fedt, hvis du kan få nogen til det, men det er igen i kontekst. Fordi hvad sker der med proteiner, hvis vi overloader det, så lærer det sig som hvad? Fedt. Stadigvæk. Også masser, der bliver skilt ud og brugt til alle mulige processer, så det er en lidt sværere makronæringsstof at få til at lære sig, men det er stadigvæk noget, der lærer sig, så vi skal overveje til hvem. Hvad kunne ellers være hvornår er det en ekstra patientgruppe, der kunne være relevant at snakke om proteiner? Jeg snakkede om inflammatoriske og andre. Ja. De har nogle kostrestriktioner. Så hvis de har kostrestriktioner, langtidsfaste, så man ser vi jo også i forhold til veganerne især, men det er jo så mere i forhold til at skabe en rigtig profil. Ja. Det er den, der er svært at præcis. Ja, og der er det måske præcis sagt, at der er mange aminosyre, som kan være relevante. Så ja, folk der udelukker mange ting, fødevarer og faster i lange perioder, kan måske have et større behov end andre. Hvad sker der, hvis vi sådan går op igennem vores ældre? Hvorfor? Hvad sker der, når vi bliver gamle? Ja. Kom bare, Marsen. Det er jo generelt dårligt til at vedligeholde vores system, så der sker en aldersbetinget degeneration, så muskelvæv blandt andet. Hvorfor? Blandt andet? Jeg prøver at tænke på den modsatte del. Hvad er den modsatte del af at være gammel? Det er at være lille Magnus på 8 år. Skal han have 1,8 gram per kilo kropsvægt, før han vokser? Hvorfor? Hvad sker der i hans krop? Og de næste 10 år. Ja. Tænk over nogle katalysatorer i et ungt individ kontra et gammelt individ. Hvad er det, hvor får de hjælp henne, de unge? Hvad? Ja, hvilke hormoner? Testosteron. Testosteron. Ellers? Hvad er det også, der falder med alderen? Helt lige til. Væksthormon falder også med alderen. IGF-1 er også et væksthormon. Så mange af de her hormoner, der egentlig holder proteinsyntesen i gang hele tiden, og også udskiftning af proteiner i gang, den falder med alderen. Så det kan, og plus at det ældre også spiser lidt mindre ofte. Og det gør det også ekstra relevant, når jeg har patienter, der måske er fra 60. Der er altså kvinder, der
får et drastisk stykke i menopausen. Og det er også relevant at kigge ind i det. Så kan det måles delvist. Man kan i hvert fald få en indikation om, og husk det er klyngetester mere, så jo flere markører, der peger en retning, jo bedre er det. For os måske kan det betyde mere, hvis vi får flere ting, der peger i en retning. Så nu nævnte vi kreatinin, der blev nævnt kreatinin, der blev nævnt albumin, der blev nævnt nogle antistoffer. Så det er noget af det, vi tager udgangspunkt i. Er der nogen, der ved, hvad albumin gør i kroppen? I har set den på en blodprøve før, ikke? Ja. Hvad er funktionen? Hvorfor skal vi bruge så meget albumin i vores blod? Ja. Det er sådan et molekyl, der bærer rigtig mange andre molekyler rundt, så der er meget, der binder sig til. Ja. Næsten alt muligt. Så fordi der er så meget, kan man sige, så meget af det i vores protein, så det er ret vigtigt for at vores molekyls tryk kan binde væske til sig. Korrekt. Og noget, den kunne bære, var f.eks. hormoner og vitaminer, faktisk også, kan også blive båret af albumin. Så det kan transportere ting rundt omkring til vores forskellige væv. Og opretholde, som Martin siger, et osmotisk tryk, og det betyder bare, at vi kan have et tilbagesug i vores blodkar, der gør, at blodtrykket kan opretholdes. Så det, at vi transporterer ting rundt, og også det, at det for eksempel er mange andre ting, men opretholder blodtrykket. Det kan jo også være vigtigt. Så der kan jo, det vil I også ofte se, hvis albumin er lavt, det kan være forskellige årsager, skal vi tale om, men det kan også have indvirkning på blodtrykket. Så ældre, der bliver svimle, når de rejser og sætter sig for eksempel. Så husk hele tiden at tænke det ind i kontekst, så det er jo fint nok, at vi siger transport rundt, men hele tiden tænk på, hvad ser I foran jer. Og det kunne for eksempel være nogen, der havde lidt svimmelhedsproblemer i rejsesatser. Det kunne være et udtryk for det. Så skal man spørge sig selv, er det lavt? Hvorfor er det lavt albumin? Er det bare fordi, de spiser for lidt? Eller er det fordi, der sker noget andet i kroppen, som gør, at det siver ud? Der er mange grunde til, at albumin er lavt. Så. Et fysisk tegn på albuminmangel, hvad kunne det være? Hvis vi kigger på mennesker, på hænder og fødder, hvad kunne det være? Mave, for den sags skyld. Hvad kunne, hvis man havde lav albumin, hvad kunne være et sådan lidt mere observation, man lavede, kiggede på folk? Hvordan ville det se ud? Hævelser. For hvad sker der, hvis du ikke kan holde væsken i blodbanen, så søger det ud og ligger i vores interstitielle rum, som er mellem cellerne og blodbanen. Og så får vi ødem. Så det kunne være globale ødemer, man havde. Ascites er også albuminmangel, som regel på grund af leverproblemer. Så leveren producerer ikke nok albumin. Det kunne også være et eksempel. Hvis vi drikker for meget. Eller fylder for meget lort på generelt. Så albumin, kontekst. Hvornår falder den? Hvornår kan den falde, hvis vi ikke spiser nok protein? Kan være én ting. Hvornår kunne den ellers falde, tænker I? Ja. Det vil lige få til leveren. Hvis den ikke syntetiserer, så hvis leveren den er overarbejdet eller påvirket skadet. Præcis. Godt med repetition, så lever problemer, fedtlever for eksempel, vil man også ofte se, at albuminproduktionen falder. Er der andre ting? Ja. Organsygdom, nyresygdom. Ja. Tisser for meget med protein ud. Lige præcis, så udskillelse. Og hvad kunne man ellers udskille? Man kunne udskille i urinen. Hvordan vil det se ud ofte, hvis vi havde proteiner i urinen? Hvordan det visuelt se ud? Det her pryurin, det er meget skummende urin, der ligger. Præcis. Præcis. Vi ser det også efter folk, der har ligeholderneret, for eksempel. Så vil der også være en større proteinmængde i urinen, fordi de sidder i sådan og i strengen. Så der kan man se skummende uriner ofte efter. Men det er jo ikke på grund af, at nyrerne udskiller for meget, så er det nogle andre ting. Men det vil se skummende ud generelt. Hvornår og tarmsystemet, ikke? Folk, der har diarré, faktisk en ret overset årsag til, at albumin er lavt. Så folk, der har tynd mave ofte, udskiller også mere albumin. Leaky godt,
kender I? Så hvis den er for permeabel tarmvæggen, så ryger albumin også mere ud i lokummet. Ja. Hvorfor det? Altså det er fordi de er væskemangel, eller hvorfor mister de albumin, når de er rigtig? To ting, altså de får udtalt tarmen, en ting, og så er blodkarrene som regel mere permeable også, hvilket gør, at det siver ud og ligger. Og så bliver det transporteret via tarmen. Så kan man sige, at exchangen bliver bare højere mellem blod og afføring. Okay. De rører over barrieren nemmere. Det vil så være aktuelt for alle stoffer? Hvis de har kronisk diarré. Men det er faktisk ret tit, at man ser noget af det første tegn på, at de ikke godt er albumin. Nej. Ja. Hvor lang tid? Altså jeg mener, hvis vi får en case, kan få det. Så, du kan få det rimelig hurtigt, jo, hvis du virkelig har tyndt mave. Altså, men så er det en akut ting, og så skal man jo kigge over længere tid, hvor den normaliserer sig. Men hvis folk gør det, hvis folk over nogle måneder har tynd mave, så vil du i hvert fald kunne se det. Okay, så i et par måneder, så skal vi faktisk begynde at tænke den ind også. Ja, det går rimelig hurtigt. Ja. Der er flere, der har været på toilettet 8 gange om dagen, der har haft lav albumin. Og lægerne har ikke vidst hvorfor. Der kan også være det, når man har inflammation. Hvad sker der i hvis man har inflammation? Hvad sker der i blodkarrene? De bliver mere permeable. Så hullerne i blodkarrene bliver større, og det gør, at albumin siver ud og lægger. Og det gør også, at det falder i blodet. Så hvis folk har kroniske inflammationer rundt omkring, så falder den også som regel. Så det I jo så gør, det er at kigge på, hvad for nogle ting sker der i anamnesen. Hvad når jeg spørger til blærefunktion, til fordøjelse osv. Korrelerer det med noget af det, jeg ser på albuminniveauet. Det er jo vigtigt. Det kan jo også godt være, at det er bare et spørgsmål, om de spiser alt for lidt. Det er også en mulighed. Men hvis der er noget, der korrelerer med det lave albuminniveau, så er det jo en ret god måde at tale ind og sige, okay, så er det det, vi skal arbejde med. Så er det, som Morten måske siger, så er det fordøjelsen, vi skal prøve at se, om vi kan forbedre på en måde. Det kan der jo så være mange årsager til. Det kan være, at Jensen drikker 100 øl om ugen, og det øger hans permeabilitet i mavetarmsystemet, så er det det, vi skal adressere. Så har vi noget at kigge ind i. Så husk hele tiden, fordi når vi taler om det her, det er jo spændende, men vi skal hele tiden sætte det op i den kontekst, I har. Og I har dem jo foran, jeg taler med dem, går anamnesen igennem. Så se, hvad kunne passe ved det, jeg finder i anamnesen, og det, jeg ser på dataen. Så man kunne gøre det simpelt, ikke? Er det et indtagelsesproblem? Er det et syntetiseringsproblem, altså et produktionsproblem, eller er det et udskillelsesproblem? Det er jo sådan en simpelt måde at sætte det op. Og så er der inflammation, som rammer det hele. Som det vil jeg også finde ud af i dag. Det rammer tit mange markører, hvis der er systemisk inflammation. Hvornår bliver den for høj? Det er jo også lidt sjældent, de ser det, men hvornår kunne den blive for høj? Nu kan jeg tænke over det. Ja. Dehydrering. Ja, lige præcis. Hvorfor, tænker du? Det er korrekt. Der sker ikke en overproduktion i leveren, så det er vel en af de eneste årsager, der kan. Ja, hvorfor tænker du, at leveren laver en overproduktion? Hvis den gør, for eksempel. Jeg har ikke konkret. Hvad sker der, når vi dehydrerer? Så falder. Ja, altså viskositeten ændrer sig blod. Ja, så blodtrykket falder. Ja. Så kan leveren prøve at kompensere ved at smide mere albumin ud i blodet. Godt, skide godt. Og så er der denne her, kreatinin, som også man kigger på ved nyrefunktionen, som er en markør, den er ikke så specifik på nyre. Jeg ved ikke, hvor meget man kommer ind på i dag, men vi ser. Kreatinin er jo et restprodukt af hvad? Du nævnte det lidt i starten, Martin. Eller er nogen, der ved, sådan, hvor det kommer fra? Sådan særligt. Man må også sige noget generelt. Hvor kommer det fra, kreatinin? Sådan, ja. Det er et restprodukt for kreatin, metabolisme i vores muskler. Ja. Ude på kreatin. Ja. Faktisk alle vores celler, men særligt meget i musklerne. Så hvad kunne være et udtryk for, hvis kreatinin... Hvornår synes lægerne, det er et problem? Er det, når den ligger lavt eller højt? Hvis altså, vi skal starte der. Ja. Sørg for råd. Ja. Hvorfor? Kan det være? Ja, det kan være, ja. Ja.
Korrekt. Så hvis den er for høj, så er lægerne bange for, at nyrerne er i problemer. Andre? Jeg kan bare sige, at det er forholdet. Jeg tænker også, fordi det kan være tegn på, at der er meget celledød, og der er meget nedbrydning. Korrekt, og hvornår kunne det ske? Ja. Det er jo især de ældre, når de falder. Ja. Så begynder vi jo at se nogle af de ekstreme idræts, sådan langdistance ting, Ironman og andet. Der ser vi faktisk en del efterfølgende af. Der er i hvert fald nogle atleter, der bliver ramt på det her. Høj muskelnedbrydning generelt, hvornår sker det, når vi træner meget, for eksempel? Ekstremsport eller ekstrem styrketræning også? Tung styrketræning. Så I kan godt se, at den er lidt forhøjet hos en, der er sund og rask, kører hård crossfit, har haft en hård session, så kan I godt se, at den er en lille smule forhøjet. Uden det er et problem. Ja. Eller når folk tager hvilket tilskud? Ja. Kreatin, ja, fosfat. Så det er et restprodukt af nedbrydning. Hvis man tager meget kreatin, så vil der også ofte være øget kreatinindhold. Så igen kontekst. Spørg lige til, hvad tager de, hvor hårdt har du trænet? Har du lige haft en infektion eller et eller andet, ikke? Hvornår kunne man se lavt? Det kunne man måske se ved... Var der nogen, der vil sige noget her? Ja, det er fint, kør bare den færdig. Ja. Det var i forhold til spørgsmål til kreatin, at kreatinin er farligt, hvis den ikke er for højt, så over en længere periode. Man må måske være nysgerrig på, hvorfor den ligger for højt over en længere periode. Der er også nogen, der ligger generelt lidt højere i forskellige ting. Så skal man kigge på de andre markører inden for nyrer. Og det er der andre ting, som det kommer vi ikke ind på her. Men det skulle man gøre, hvis man synes, det var et problem. Ikke? Men der er også nogen, der ligger generelt lidt højere, hvis de også bare træner meget hele tiden. Så vil de ligge generelt lidt højere. Ikke? Så skal man kigge på nogle andre markører. Så i forhold til nyrer kan du primært bruge kreatinin, hvis du ved, at nyren er syg i forvejen. Du kan ikke bruge den til at detektere, om der er nyresygdom. Der er den ikke præcis nok. Så det er kun, hvis man ved, at der er, lad os sige, en eller anden form for nyrefunktion, der er nedsat, så kan du bruge den som remåling til at se, hvordan fungerer det. Men den kommer ikke til at detektere nyreproblemer. Der skal andre ting, der skal undersøges også. Så en lille forhøjning kan være helt ganske normalt, uden det er et problem. Og så som Morten siger, skal man kigge på alle de andre organmarkører og så se, om der sker noget. Så, ja. Hvornår kunne den lægge lavt, tænker jeg? Nu har vi snakket om, at hvis man træner meget. Så det kunne også bare være, at man træner for lidt. Men det kunne også være, at man havde for lav muskelmasse, for eksempel. Ikke? Så der ikke helt så var en udskiftning i vores muskelvæv. Det kunne være sådan en og hvis det så hang sammen med, hvad vi så, og hvad de andre markører sagde, så kunne man måske lede en lille smule svar mod det. Så er der denne her. Den måler man ikke så tit, CR-kinase. Den måler man, hvis man har hvis man har en mistanke om, for eksempel, at der er inflammation i musklerne. Så det er lidt lægerne, hvis lægerne måler meget høj kreatinin, og så tager de CR-kinase, for det er den, der er nedbryder. Det er til kreatinin. Og så måler de, ser de, om der er en autoimmun reaktion, et eller andet. Over en længere periode, selvfølgelig. Men altså. Så der, hvor vi gerne vil have albumin op og ligge, det er jo sådan fra 40 og op efter. Vi kan også godt blive forhøjet, hvis den kommer over 45. Så mellem 40 og 45 er sådan den reference, man går efter, cirka. Helst over 40. Er der nogle spørgsmål til det her? Giver det mening? Eller så sige til, så skal vi sætte det i en anden kontekst. Hvad er så holdning til kreatintilskud? Fordi det er over at vende igen sådan i nogle kredse med kreatintilskud i forhold til, hvordan sådan, altså impact på hjernen i stedet for at vi tidligere bare tænkte, okay, det er eksplosivitet, eller det der ekstra energiboost i muskellæring, men lige nu kan jeg jo se, at der er nogle kredse, der er blæst op som powermiddel for kognitiv funktion, og doser på 5-10 gram dagligt, kan jeg sige. Det er jo sådan lidt mod det, der har kørt i en årrække nu, hvor man har gerne vil sænke den lidt ned. Men jeg kunne se, at der var gerne vil have den ned omkring 3-5 gram dagligt, og nu er det pludselig ned der 5-10. Ja, og det der er spørgsmålet, det er bare loadingsfasen. Hvor hurtigt loader du din krop?
Så det er det eneste forskel. Så hvis du tager 20 gram om dagen, så kan du måske load din depot op på 4 dage. Men det vil du også få, hvis du tager 3-5 gram bare over længere tid. Jeg kan sige, det er et godt testet tilskud. Præcis. Altså, det er ikke? professionelle brugere, der er også nogle, der har Men der er også egen produktionsforskel. Så nogen har måske større udbytte af det end andre. Der er jo nogle sjove studier med kreatin. Der er lavet sådan et sjovt studie, hvor man har 4 grupper af folk med kreatin, hvor man giver den første gruppe giver man kreatin og siger, at de får kreatin. Den næste gruppe giver man kreatin og siger, at de ikke får kreatin. Så er der en, man ikke giver kreatin og siger, at de får kreatin. Og så er en, man ikke giver kreatin og siger, at de ikke har fået kreatin. Når man sådan udleder det generelle af det, så er det det, man har sagt til dem, der betyder noget. Det vil sige, hvorvidt de har fået at vide, om de fik kreatin eller ej. Ikke så vidt, om vidt de fik det. Det betyder jo ikke, at kreatin ikke virker. Det betyder bare, at hjernen er ret vild, ikke? Ja, det hvor der er bedst evidens på det, det er jo inden for anaerobe idrætstræning, ikke? Altså high loads, sprint, styrketræning, tung styrketræning. Så man kan godt bruge det. Det er super fint, jeg tager det selv. Så tager man lidt på i væske. Så skal man lige huske, hvis Pernille synes, at nu skulle blive 2 kilo tungere, efter hun er kommet i konsultationer, så ved man det, fordi man binder væske. Fordi kreatin også gør, er at trække væske ind i muskulaturen. Det er jo også det, der giver en direkte, sådan lidt tydelig effekt at starte med. Vi kan være helt udmærket. Der er jo ikke sådan nogen kendte bivirkninger ved det. Man skal drikke lidt mere væske af den grund, så forstoppelse kan ske for nogen. Det er et udmærket tilskud at bruge. Man skal jo vide, hvorfor man gør det, og giver det mening og alt muligt andet, ikke? Så, ja. Ja, men det er fint, at der også kommer noget på depressioner og sådan noget, så der kommer flere studier på det. Så, ja. Ja, det øger princippet bare ATP-reserven i cellerne, og det er jo i alle celler, så også, det er jo nu, man begynder at forske i hjernen. Tidligere har man forsket i muskelceller, ikke? Så nu er det nerveceller, man forsker i. Okay, fint nok. Og der er noget, der tyder på, som du siger, at det også har en kognitiv effekt. Så der er jo bivirkninger, så kan man jo overveje igen kontekst, giver det mening. Ja. Men de har også lige taget med i hjernerystelsesgruppen, som Ja, en præcis. anbefaling til opfølgning. Lige præcis. Der er nemlig en del på de akutte hjernerystelser. Og ved du, hvor meget man giver der? Ret meget. Ja. 0,3 til 0,4 gram per kilo kropsvægt. Det er meget. Det skal I overveje, om I synes, det er inden for jeres felt eller ej. Der findes bivirkninger på over 20 gram, når man tager det. Så det er lidt en, det er jo det, I skal overveje. Det er det eneste, ikke? Men, Men jeg har hørt om det i gruppen i Ja. osteopater, bare at man Det er også ikke- rigtigt. Jeg har ikke hørt, at doseringen skulle være så høj. Den er høj. det er jo det, den er meget, meget høj, og så er man testet dem efter et halvt år, og så ser man, den gruppe, der har fået kreatin, måske har det bedre. Det er ret små studier. Det er ikke særlig fast, og det er jo små markører. Man skal huske, de store, lavt hængende frugter, det er dem, vi skal tage først. De rykker klart mere end kreatin. Altså træning og søvn og alt det der, det rykker mere. Og det skal I jo så også gøre op med selv. Hvad synes I føler, I kan, må, vil anbefale i jeres rum, ikke? Det er jo sådan det. Men det er ret høje doser, dem der har lavet forskning med. Men altså i princippet, så kan det være fint nok. Men jeg tror ikke, man skal forvente, at det er sådan en magisk pille, der løser det hele. Så, Men det kan måske understøtte ja. lidt. Det er der noget, der tyder på, fordi ATP-produktionen Hvad var falder. det, kunne fremme? Ja. Ja, det var det eneste. Ja, men det er jo fint at overveje. Ja. Og hvor får man kreatin for i maden? Primært? Det må være kød og sådan nogle ting. Så. Ja, præcis kød. Sammen. Kød er nærmest det eneste, ikke? Så det kunne også være, der er jo lavet nogle studier, der bliver reproduceret med veganere, blandt andet, hvor man kan se, at deres kognitive funktion efterfølgende bliver bedre, når man giver dem kreatin i forhold til en kødspiser. Så det kunne være et argument, men man kunne også sætte dem til at spise mere kød. Ja. Spørgsmål til kreatin. Jeg synes, det er måske lidt en jungle, det her med kreatin, der snakker vi også lidt om, men stopper mennesket med selv at producere det, eller falder produktionen sådan lidt med alderen, når vi runder 20 år, eller er det bare, Det stopper ikke med at producere det. falder det så drastisk? Det kommer an på, hvilke forhold, der gør sig gældende. Altså, fordi der er mange forhold, der gør sig gældende på, at du producerer eller får det kreatin, som du skal bruge. Ikke? Men du kan i princippet stoppe med det. Egenproduktionen falder jo, fordi du giver det. Det har man fundet ud af. Så det giver jo mening, hvorfor skulle kroppen producere noget, hvis alle er mættet. Alle depoterne er mættet. Ikke? Men man kan stoppe en uge, og så er det tilbage til normalt igen. Men det betyder jo ikke noget, fordi at du tilfører det jo bare i stedet for at producere det. Ikke? Så ja. Hvad vil du helst? Ja, men det betyder ikke, at det er reversibelt, så det er ikke irreversibelt på den måde.
bivirkninger ved høje doser, bivirkninger ved doser over 20 gram. Det er jo mest maveubehag, man har set. Jeg tror også, der er nogen, der siger, at der er rapporteret, at de bliver lidt dårlige. Altså, de bliver sådan for ubehag, kvalme og sådan noget. Om det er så, fordi de bliver forstoppet. Det er jo svært at sige. Så der er ikke sådan kendte bivirkninger ved det. Personligt så bliver jeg forstoppet, hvis jeg ikke tager det sammen med noget. Det er ikke en kendt bivirkning. Så, ja. Så det er som udgangspunkt jo ikke sådan et problem at anbefale. Men det er jo ligesom alt muligt andet, kan man sige. Ikke? Altså, det proteinpulver er jo som udgangspunkt heller ikke på nær til nogle enkelte klientgrupper. Så det er det, man skal overveje. Det er jo det, man skal overveje i konteksten lidt. Ja, men altså, det er jo en ting, og så hvad vi må, er jo noget andet. Så, ja. Og hvorfor går vi så til mikronæring nu? Det gør vi, fordi vi har gemt fedt- og kulhydratsmetabolismen til kredsløbssygdomme og metabolisk syndrom. Ja. Det er bare noget, jeg kom til at tænke på, som det er lidt lang tid siden, men det her med protein og hvor meget man skal give i forhold til, der er lidt lavere kalorier i forhold til folk, der er undervægtige eller folk, der har cancer og sådan nogle ting. Ja. Så det synes jeg er lidt tricky i forhold til, at vi jo helst ikke have alt for meget, at det jo også bliver brugt som energikilde, hvis det ligger meget kalorier undervægt og så videre. Jeg ved ikke, om det er sådan en. Altså, om det er et år, altså jeg ved ikke, om jeg forstår spørgsmålet, men det er bare, at der er jo lavere sådan kalorieoutput af at spise protein. Hvis de generelt får for få kalorier, når man have, når de overhovedet bliver brugt i muskelsyntese, eller bare bliver omdannet til energiformer og bare har større load på kroppen. Altså, det er jo, så du tænker, at hvis man fokuserer på proteiner, så er du bange for, at man ryger for langt ned i kalorier, fordi der er en høj forbrænding i kroppen ved at omsætte proteiner? Og potentielt bare loader kroppen mere op, fordi du så bare har et større, kan man sige, load på dit lever og nyrer. Altså, det er bare sådan, altså det der med, hvis de forvejen spiser for lidt, det er jo bare et spørgsmål, fordi det var bare det er jo en god overvejelse, men problemet bare opstår næsten altid, at der ikke er appetit, hvis det er sådan en klient, du taler om. Så det er jo derfor, man også. Ja, det er også det. Ja, men det er fint nok. Det er fint nok. Det er jo det her med, så handler det jo basic først om, at der er også andre ting, proteiner, der er vigtige. Og det er jo derfor, de der drinks, de får, det er både proteiner, men der er også mange kalorier i. Ja. Ikke? Men hvis man har været med de klienter, så ved man jo også, at det bare er rigtig svært for dem at få noget ned. Så fandme ligegyldigt, hvad fanden du kan få dem til at spise stort set, så er det godt, ikke? Altså, men det er da en okay overvejelse at gøre, men der skal heller ikke så meget til, at du kan vedligeholde muskelmassen ved, hvis man bare kan få dem til at træne for eksempel 20 minutter 2 gange om ugen af styrketræning, så kan de nærmest vedligeholde muskelmassen, hvis man kan give dem omkring 1 gram protein per kilo kropsvægt. Altså, så det er jo også, hvis det er sådan, at det du tænker på også, at hvad skal vi ramme for, at vi ikke hvis vi ikke giver dem for meget protein? Også, generelt. Ja, jeg tror bare, altså det var lang tid siden, så det var bare fordi, jeg skulle tænke på, fordi jeg selv var i tvivl om, at jeres egen tanker, for det er jo også det der med, hvis man så sætter dem i gang med at træne, så deres kalorieoutput bliver endnu større, og de i forvejen har meget svært ved at spise, så de bliver endnu mere, faktisk skaber en endnu dårlig situation for sig selv i forhold til sådan, deres kalorier, kan man sige. Det er klart, at det kommer også igen an på, hvor undervægtige de er. Ja, der er en 20% forbrænding ved at indtage protein, det vil sige, at cirka 80% af dem er kalorier, 20% bruger du på at håndtere proteiner. Så det skal man selvfølgelig overveje, det er klart. Men der er også proteinkilder, der er mange kalorier i, hvilke for eksempel? Hvad kunne være en net kaloriekilde for folk, hvis man også gerne vil have det? Og det er jo altid et mix af makronæringsstoffer, når vi snakker fødevarer. Det er jo aldrig kun én ting. Nødder, kerner og frø. Der er masser af kalorier i. Og der er også rigeligt fine proteiner faktisk i mange nødder, kerner og frø. Så det kunne være en kilde. Og så skal der virkelig meget til, hvis de har nyreproblemer, at protein kan blive for meget. Selv hvis de har nyreproblemer. Så der skal virkelig meget til at virkelig overdosere på den front. Så det kan du ikke. Så meget kan folk ikke spise. Jeg tror, det var heller ikke så meget, den overvejelse, det var egentlig bare sådan rent kaloriemæssigt. Ja. Men der kunne man så kigge på de kilder, som var lidt højere på kalorier. Lad os lige tage